Det er desværre ikke helt enkelt at konvertere sit TI Inspire-dokument til PDF. Og der er rigtig mange, der har problemer med det. Så den her video er lige lidt tips og tricks til at få det gjort rigtigt. Så jeg har et Inspire-dokument her, en besvarelse, som jeg vil konvertere til PDF. Så jeg går op i filmenuen, og så vælger jeg udskriv. Og hvis udskriv mangler i menuen, så er det fordi, at der ikke er installeret en printer på computeren. Så skal der installeres en printer eller en PDF-printer. Og man kan bare finde en gratis PDF-printer på nettet. I kan google PDF-printer og installere. Så burde den her udskriv-mulighed komme frem. Jeg vælger den. Og så er jeg nødt til at vælge heroppe, hvor der står til udskrift. Der skal jeg vælge ikke synlig del, fordi så er der noget, der forsvinder. Jeg kan se på den første side heroppe i elevatorskakten, eller man skal sige det. Jeg kan se, der er faktisk noget besvarelsen, der ikke er med, der ikke er synlig. Og det er fordi, det kan ikke stå på et skærmbillede det hele. Så derfor er det vigtigt, at man vælger udskriv alt heroppe. Desværre er det ikke altid nok til at få vist det hele, så man skal sørge for hernede at bladre igennem sin besvarelse og se, at alt er kommet med. Så nu bladrer jeg lige lidt. Jeg kan se i den første, der er det hele med. Så jeg bladrer lidt. Her ser det ud til, at der måske er noget, der mangler. Jeg bladrer lige en gang tilbage og så frem igen. Ja, se, det hjalp faktisk. Så kom det frem her. Så det hjælper altså lige at bladre igennem. Lige lidt videre. Det ser rigtigt ud. Hov, der mangler noget igen. Jeg kan se, at jeg kan ikke se hele figuren her. Så går jeg lige en side tilbage og så frem igen. Og så hjælp det. Så det skal man altså gøre igennem hele sin besvarelse. Sørg for det. Så når man har gjort det, så gemmer man som PDF. Det er der ikke nogen ben i. Så det springer jeg lige over her. Jeg trykker lige annuller. Fordi der er også andre faldgrupper her. Det kunne for eksempel være, at der er nogle af beregningerne, der mangler. Der var en beregning. Hvis nu, at den manglede på en eller anden måde, det kunne nemlig godt ske, at den pludselig var væk. Se, om det kan. Sådan der. Det kunne nemlig godt tænkes, at man på et tidspunkt gjorde et eller andet i sit dokument, og så er beregningen væk. Altså, det er jo ikke noget stort problem lige at få den tilbage. Men hvis man ikke lige opdager det, når man konverterer sit dokument til en PDF, ja, så får man jo ikke resultatet med her. Så det vigtige er, at man også lige går sit dokument igennem og ser, om alting er, om alle de beregninger, der skal laves, også er lavet. Så det er sådan det, der er, det er sådan de største problemer, jeg har opdaget, når man skal konvertere til PDF. Altså at beregningerne mangler, og at går vi lige ind, tager den igen her, at man skal huske, når man vælger til udskriv, til udskrift, at vælge udskriv alt, og så at man skal bladre sin besvarelse igennem. Nogle få gange har jeg oplevet, at det ligesom ikke hjælper at bladre kun. Det er ikke godt nok. Så må man bare annullere og prøve en gang til. Altså jeg har indtil videre ikke opdaget eller oplevet, at jeg ikke kunne lave en fuldstændig PDF-version af dokumentet. Det plejer at lykkes, måske efter nogle enkelte forsøg. Ja, jeg håber, at det kan hjælpe dig til at få konverteret korrekt til PDF.